sømil præcis rundt om Lyø. Det blæste pænt, og da jeg kom ud på vestsiden, så fik jeg også kærligheden at føle Lillebælt, som tror jeg altså er dejligt idyllisk. Nu har jeg rundet Lyø, og Lyø har vi herinde bag ved mig. Og nu er jeg på vej over til Fyn igen, nærmere bestemt til Knolden. Det er det, man kan se her i baggrunden. Og rundt om Knolden, og så ind bag ved Knolden. Ankomst til Dyreborg. I sidste lys. Så er det andet i Dyreborg. Og her er helt stille. En af de hyggeligste havne, vi kender. Og der er læ. Og skal jeg lige have gjort klar skib. Der er altid synd til råd, når man er ude i gyngang, men det får jeg klaret op og får gjort skibet hyggeligt og tørt og så videre. Og få sat noget varme på i gang med fyret, tændt for fyret, og så er det aftensmad. Her i Dyreborg, der er man befriet for ordentlig internetadgang, så der bliver ikke noget vild med dans eller nogle andre fredagsritualer på den måde. Så en god bog og noget musik, det er måske, hvad det kan blive til. Så er jeg nået til aftens sidste programpunkt, og det er her, sådan klokken er blevet 20:09. Aftenskaffningen. Og den består af noget så sexet som oksehalsuppe på dåse, som Mette og jeg købte på sommerferien. Ja, det var nok mig, der købte det. Fordi der skal være noget mandemad ombord. Der skal være noget, som man kan få mad på, om ikke 5 minutter, så i hvert fald 10 minutter. Som er dødnemt, bare lige kan vælges ud af en dåse, og som vi kan have ombord. Så det har jeg gjort, og så kogt en portion ris. Så går man i hvert fald ikke sulten i seng. Og det smager faktisk godt. Så nu sidder jeg her i officersmessen på Astrid, og har haft en spændende dag. Først med besøg på et nystartet bådeværft på Lyø. Noget så sjældent med bådbyggeren Jan Fogt fra Tyskland. Han kommer fra Slien. Flyttet til Lyø for et år siden. Så ham har jeg lavet et interview med, og skal til at lave nogle artikler og en film. Også, så det bliver en anden film end den her film. Men i går sejlede jeg jo hertil. Jeg sejlede til Lyø, rettere sagt, fra Fåborg, og havde en dejlig tur derover. Det var skarp kryds hele vejen. Og det var fint. Det var en kort tur. Jeg tror, det er 6 sømil eller sådan noget. Så kommer der lige et par krydsben til, men alligevel 6 sømil. Og i dag, der sejlede jeg så, efter jeg var færdig hos Jan, så stak jeg til søs. Den var lidt i 5, tror jeg kom afsted. Og på under 2 timer, så rundede jeg Lyø. Og jeg havde
en rigtig hård tørn, da jeg kom klar af revet og skulle vestpå. Fordi alt, hvad vejrguderne kunne sende i den her retning, helt over fra Sønderjylland, det kom imod, så der var en rigtig dum sø, da jeg gik på bagbordhalse. Og så glædede jeg mig til at gå over stag, fordi jeg kunne se på søen, at det ville formentlig være lidt mere regelmæssigt og mere skånsom. Så da jeg kunne holde det op og komme klar af Lyø på den anden halse, og gå ned mod Sydals og over mod Ærø, så gjorde jeg det, og det var rigtig dejligt. Så på det tidspunkt, så var der flere ting, der var røget i dørken, og jeg skulle ned og samle op og flytte rundt på og sådan noget. Og så fik jeg øje på møllen, og så tog jeg en pejling på den, fordi jeg har sejlet uden plotteren. Så tog jeg en plotter, eller en pejling på møllen, og så fandt jeg ud af, at jeg var så langt, så jeg kunne begynde at slække ud på skøderne. Jeg slækkede bare en lille smule, og så gik jeg over mod Skjoldnæs og Søby, og så igen over mod Avernakø. Og det blev bare roligere og roligere, og indtil det blev så roligt, så det begyndte at rulle, fordi jeg havde vinden helt akten ind. Så, men det var sjovt og en hurtig sejlads. Og så skulle jeg jo gøre min ørunding helt færdig, sådan så jeg kan få et Keep Sailing diplom. Og det gjorde jeg så ved at gå op til Lyø Havn og krydse min linje, og så vende om, og så sejle tilbage til Dyreborg. Og det kunne jeg så gøre det sidste lys her i dag, som I kunne se på billederne. Og Dyreborg, det er bare fred og idyl, og så er det læ. Så på den måde er Dyreborg en attraktiv havn for de her fremherskende vinde her på de her kanter. Så hvis det er sådan lidt broget, og man sejler alene, så tænker jeg, så kan man gå ind i Dyreborg. Og nu sidder jeg så med et glas hvidvin og med min oksehalesuppe, og der er lidt mere på gryden derovre, så jeg skal lige have en portion mere, inden jeg skal krybe til køjs. Eller jeg skal også lige læse lidt. Jeg håber ikke, jeg er så træt, så jeg ikke kan få læst lidt i min bog. Men en rigtig spændende dag på havet, og god sejlads, og nogle gode snakker over på Lyø med Jan Fod. Og ja, det er jo måske sæsonens sidste tur, hvem ved. Så det er bare med at nyde det i fuld navn. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal sejle hen i morgen, men det kommer helt an på vejret. Jeg har hørt, det skulle blive blæst over ved Bornholm eller ved Møn. Jeg håber ikke, det bliver her, men nu får vi se. Ellers så bliver jeg liggende, og så sejler jeg til Faaborg søndag. Nu er jeg så i gang med en runding af Bjørnø, som jeg har passeret, og der ser ud forbi revet, der strækker sig ud i forlængelse af Bjørnø mod øst. Og lige fremme her, der er der sådan en rød bøje, så den skal jeg runde. Og på den anden side, så skal jeg gå en blød bue over mod Grydeløbet, fordi der er en grund, der strækker sig lidt ud, så man kan ikke gå en lige linje. Så bliver det lige pludselig meget lavt. Men det er simpelthen så skønt i dag.
Solen skinner, det er mildt. Rent ud sagt fantastisk. Kun lyden af bølgerne. Og bruser fra båden, der glider fremad. Det er så Hansebugt, vi ser herinde. Det er på vej ind i. Og herovre der er det Korshavn. Den halvdel af Avanakø. Det ser ud som om der er vand imellem, men der er en lav dæmning til Avanakø. Så har vi den røde her. Så skal der bummes og over på bagbord halse. Så kommer der lidt mere sus i skørterne, fordi så får vi nok lidt jagten for tværs til at starte med. Og skal gennem Grydeløbet, så bliver det kryds, men det plejer det næsten også altid at være. Så er vi godt i gang med anden ørunding af Avanakø. Så vi er på anden omgang og på vej hen mod den røde bøje, som man ser lige der fremme i billedet. Og vejret er stadigvæk rigtig fint. Og vi går goose-winged med sejl ud til hver side. Hansebugt. Så er vi meget tæt på at være i mål. Det er opløbssving, kan vi godt kalde det. Her har vi lige den smalle gennemsejl gennem den grønne til bagbord. Og herovre på styrbordssiden har vi den røde. Og lige fremme der har vi den grønne, og det er mållinjen, der er der. Og så er det mål!